Hey Rao. Welcome to Video Talk. I dag har vi været i Everglades. Det var rimelig godt. Vi holdt krokodiller, slanger, ugler. Edderkopper, der var giftige. Og så sejlede vi, eller vi kørte i sådan bilagtigt, der kan køre i sumpe, og så kørte vi dem der for film, de der både, der kører i sumpe med sådan en propelvæg, hvor det var mega fedt. Det har vi egentlig lavet hele dagen. Der var rimelig mange myg, men det gik. Så det var egentlig det, som vi har lavet. Nu skal vi slappe af og spise aftensmad ved Wendy's, eller på Wendy's, som er sådan noget fast food. Og så har jeg skaffet sådan noget her Twinkies, som er sådan nogle dejlige kager. Det er Amerikas nationalfrugt, og det er derfor, der er så mange amerikanere, der er tykke. Tror jeg i hvert fald. Og jeg har lovet Nis at se, om jeg kan få nogle. Jeg tror desværre, gutter, hvis I vil have det. Altså, alle jer, der har ønsket om at få noget spiseligt eller drikkeligt med hjem, det tror jeg desværre ikke kan lade sig gøre, fordi de er rimelig strenge med reglerne her. Nu skal jeg lige se, hvordan den ser ud inde i sådan en Twinkie. Smager rimelig godt. Rimelig usundt. Så det er for din skyld, jeg har købt dem, Nis. Eller noget. Det var egentlig det, jeg havde at sige. Kedelig vlog i dag. Hej hej. Nå ja, før lige siger hej hej. Så hvis I vil købe noget eller sådan noget, eller hvis I vil have mig til at tage noget andet med en mad, gutte, så må I gerne kommentere dernede.